Margot er en SSB-sejlbåd fra 1927. Lærk på E, Kravelbygget. Margot is a sailing boat from 1927. Her er 2 billeder fra, da Margot blev søsat den 15. maj 1927. Here are 2 pictures from when Margot was launched 1927. Og her er et billede fra, da Margot sejler i 1927. Here Margot is sailing 1927. Og her billeder fra 2008. Here pictures from 2008. Her sejlads 2007 og 2008. Here sailing 2007 and 2008. Og for resten af denne video, nyd billederne, sejladsen, musikken. For the rest, enjoy the sailing, the music, the pictures. Et menneske fødes, blødt og bøjeligt, det dør hårdt og stift. De levende 10.000 ting. Græsset og træerne er saftfulde og smidige. Døde er de visne og sprøde. Det hår og stive er dødens følgesvende. Det bløde og bøjelige er livets følgesvende. Den ubøjelige soldat knækker. Det stive træ brækker. Ubøjelighed og magt forgår. Det bløde og eftergivende består.